Jeg snakkede med Peter Lassen om, hvad der skulle ske i min fremtid, og hvad jeg gjorde mig af tanker og overvejelser. Og der havde jeg allerede gjort mig nogle overvejelser om denne her branche her, ejendomsmægler. Og det sagde han, det kunne han godt hjælpe mig med. Og det var sådan set sådan, det kom i stand. Og jeg tog et møde med Alexander, som er partner i butikken, og vi mødtes hernede i butikken og havde et rigtig, rigtig godt møde. Og jeg tror, vi begge to gik hjem med en mavefornemmelse af, at det her det var et rigtig godt match. Så det var egentlig sådan, det kom i stand. Det fungerer fint. Altså, det er nogle lange dage, det er klart. Men det er det jo også for alle mine holdkammerater oppe i HIF. Men det har selvfølgelig været nyt for mig at skulle lave andet end at spille fodbold. Og så skulle acceptere nogle gange, at mine holdkammerater måske kunne have haft en hård dag, og at de har været på arbejde længe, eller haft en dum dag, og man ikke kommer med den samme energi hver evig eneste dag, som man plejer. Det forsøger vi selvfølgelig at stræbe efter, men der vil jo være dage, hvor det er hårdere end andre. Og nu har jeg selv fået lov at smage på det, og kan bedre sætte mig ind i tingene nu, end jeg kunne for en måneds tid siden. Man skal arbejde for føden. I fodbold bliver du også belønnet for at score mål eller gøre det godt og resultater og alle de ting, og det samme gør du her. Jeg skal sælge for at have det godt og beholde mit job, og det tiltaler mig, at du skal knokle, og du bliver belønnet og værdsat for det arbejde, du leverer. Så man kan ikke bare læne sig tilbage og snyde. Så kommer der ingen resultater, og så kommer der heller ingen løn, og så kommer der heller ingen fremtidig arbejde. Så det kan jeg godt lide, det der med, at der også er en gulerod, hvis du gør det godt. Og det er op til en selv.